Design is all. Det er jo noget af en påstand. Det må man sige. Men design is all. Faktum er jo, at mange af de diskoteker, restauranter, caféer, fitnesscenter, hoteller ligger på de bedste, absolut bedste adresser i storbyerne, i de mindre byer. Og faktum er også, at de bliver brugt alt for lidt. Vi har så mange, hvordan skal jeg udtrykke det, cases, hvor at for eksempel et fitnesscenter, jamen de har tomme lokaler, måske 80% af den tid, de har åbent. Vi har diskoteker, der ligger bedste adresse nede på torvet, der er åben fredag og lørdag. Ellers er der bare lukket. Tomme lokaler. Vores vision er at skabe en forretningstype. En helt ny type forretning, der vil være i stand til at køre 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen, året rundt. Det er ikke let. Det skal det heller ikke være. Men det interessante er, at med den samme investering kan man som kunde få et langt større afkast på den investerede kapital. Og det er interessant. Men løsningen til det er design. Det skal være et multikoncept, der uden problemer kan konverteres til drift på en søndag formiddag, såvel som en lørdag nat. Det er udfordringen, og det er vores vision.